Jeg har en hemmelighed. Vil du gerne vide den? Perfect. Jo. Ved du hvad det er? Det er... Ja. Den er... Ja. Den er... Ja. Den er... Headshot. Helvede. Hvad sagde det bare? For helvede! For helvede! Så er lige skrevet efter sådan en bøver, ikke? Kommer sådan en fucking slange og bider mig. Du skal ikke snakke med Danmark. Jo, der er fandme sådan nogle farlige nogen, ikke? De er ondskabsfulde og bider i tåen. Er det ikke en snor, der bad dig? Jo, det var sådan en farlig snor. Sådan en farlig snor. Mit yndlingssnære. Ja, det kan godt være, at man siger afs, når man bider. Det var fandme ikke meningen, at jeg skulle bide. Ramme din bedstefar. Det er sgu okay, det er sgu okay. Se, nu er han død, ikke? Jeg må fandme undskylde. Det er lige meget, det er lige meget. Han var lige ved at stå. Ja. Jamen, jeg kender faktisk en måde, man kan genopleve på, ikke? Det er sådan en farlig bedstefar. Så bliver han dejlig og sød og rar igen. Og ikke død mere. Det kan jeg faktisk godt. Men man skal bare lige have sådan en magisk ting, ikke? Som man henter på posthuset, ikke? Ja. Ja, sådan en magisk en. Ja, sådan noget Harry Potter noget. Ja, sådan noget med tryllestav og spredt ben, ikke? Ja. Ja, den skal du lige hen til mig. Kan du så smutte afsted? Okay! First blood. Double kill. MEDM. Og et posthuset, mand. Hvem er han? Du stemmer. Okay! Kan jeg få den der pakke, mand? Den der over, mand! Den der? Ja? Nej. Hvorfor ikke? Jeg sidder her og har... Jeg skal da fucking ligeglad, jeg vil have den pakke! Det kan du altså ikke. Jo! Nej. Jo, jeg skal have den pakke nu. Jamen, så skal du hjælpe mig med det her spørgsmål. Jeg skal edderdag med have den pakke! Jeg skulle prøve lidt lade det bare. Pistol. Nej, præcis det her! Plast. Det! Plast. Men jeg synes, spørgsmålet var... Kat. Et andet ord for kat. Det skulle da miste din spasser.
Hvad er mis? Det er en kat. Et synonym, eller hvad fanden det nu hedder. Tak du. Det var så lidt. Navn der Mogens. Hvem fanden er du? Der er Mogens. Hvor blev der af Torben, hva'? Må jeg så lige høre Torben? Han er her ikke mere. Må jeg så få en forklaring, hva'? Jamen altså, du ved det om med finanskrisen. Folk bliver fyret, folk bliver genansat og mindre løn og videre og videre. Er det konjunkturer? Ja. Hvad fanden skal jeg så med den pakke? Og så ham der Torben, han sagde, at jeg kunne genopleve. Ham der. Bedstefar. Jamen det kan vi jo lige se, ja. Hvad er det egentlig, der er i pakken? Det skal vi se. Det er det, der betyder mest for os. Et kryds og tværs! Jeg har fucking skudt 3 ninjaer og løbet hele jorden rundt, mand. Og så sker det bare for et kryds og tværs til dig. Kunne du ikke bare gå hen til posthuset selv? Han har ellers stjålet det. Hvorfor fanden ikke? Det ved jeg ikke. Hvordan skal det der kunne genopleve min bedstefar? Det ved jeg ikke. Det vil jeg sgu lige have ved. Kan du ikke ringe til Torben? Kan jeg godt. Ring nu til Torben, mand. Kan jeg godt. Post? Ja. Post? Post? Post. Hvordan kom du her? Post? Hey, postmand! Hvad? Vi kan godt have nogle våben! Jamen, det kan jeg altså ikke, hvor jeg er, altså, jeg ved, om de er, ikke også? Ja. Vi skal have nogle våben! Nu! Holy shit. Må jeg også med? Nej, du er ikke gammel nok. Hey! Er Torben hele? En tuber! Ja, jeg skal have nogle Så er der våben. Kan I følge mig på et forgør, mand? Tag jeg så kort i en pis? Okay? Rud! Undskyld, vi forstyrrer. Rud! Can't touch this. Look, man. Can't touch this. You better get a height, boy, because you know you can't touch it. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Ja, det er fandme godt, vi fik pakket det fede svin ind. Han stank sig ved røden lort. Jeg får satan! Og hvor fedt svin. Så kan I godt sidde stille! Jamen, jeg har også kryds og tværs. Så stille, sagde jeg! Jeg vil godt selv Han er mormor. her til død! Nå, så stille alligevel. Hej, vores kryds og tværs. Så har fundet. Ha! De idioter ved ikke engang, hvordan man står til mis. Undskyld, mor!
kill.